Jeg er Adam, og jeg er 11 år, og jeg går i 4. V. Jeg hedder Filippa, jeg er 10 år, og jeg går i 4. V. Bruger du de sociale medier, sådan, som for eksempel Facebook? Jeg har ikke Facebook, men jeg har mange sociale medier. Jeg bruger heller ikke Facebook. Men bruger du andre sociale medier for eksempel? Ja. Hvilke nogle sociale medier bruger I? Jeg bruger Twitter, Snapchat, Instagram og YouTube. Jeg bruger Instagram. Hvorfor bruger I de sociale medier? For at få nogle nye venner og se forskellige liv, for at dele lidt med hinanden og sådan noget, for eksempel. Fordi det er sjovt. Hvor meget tid bruger I sådan cirka om dagen på at være på de sociale medier? Måske 2 timer eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Hvor mange forskellige sociale medier kender I? Jeg kender rigtig mange. Prøv at nævne dem nu her. Vine er det ikke også lidt. Og så Facebook, Snapchat, Twitter, YouTube, Instagram. Dem som Adam, han siger. Hvad er det bedste ved at bruge de sociale medier? Der er rigtig mange gode ting i. Man kommer i kontakt med rigtig mange og får nogle nye venner. Altså, at man kan hygge sig, og at det er bare sådan sjovt at være inde. Hvad er sådan nogle af de dårlige ting, I ved ved at bruge det? Det er, at man kan sådan komme mange skænderier, hvis det nu er, man kan jo skrive alt, hvad man vil sådan ind på internettet. Man kan jo bare lave en privat bruger, så kan man gå ind og hate på alt muligt og sådan noget. At man får dårlige beskeder og sådan noget. Jeg hedder Mads, jeg er 15 år, jeg går i 9. sæt. Bruger du de sociale medier? Ja, det gør jeg. Hvilke sociale medier bruger du? Jeg bruger lidt af hele. Jeg bruger Facebook, Instagram, Snapchat, Ask FM. Det skulle vist være det hele. Hvorfor bruger du sociale medier? Det er fordi, jeg godt kan lide at følge med i, hvad der sker ude i verden, hvad der sker med mine venner. Så det er en smart måde at holde kontakten på med sine venner, hvis man ikke behøver at være sammen, hvis man sidder i bilen og er på vej et eller andet sted, så vi kunne snakke med sine venner, så man ikke er lige ved siden af dem. Hvor meget tid bruger du på de sociale medier? Altså det kan være, når jeg lige har 5 minutter, så kan jeg for eksempel lige lave den, når jeg lige får min mobil, lige skrive nogle beskeder til mine venner og lige tjekke, hvad der sker. Det er sådan, er der bare i små intervaller lige i løbet af en dag. Jeg kan ikke sige meget der. Sådan. Hvor mange sociale medier kender du? Så tager det bare det, jeg kender Facebook, Instagram, Ask, Snapchat, Formspring, Twitter. Ja, jeg tror det er det. Hvad synes du er det bedste sociale medier? Det er, at man kan skrive med sine venner, og så når man ligger sammen med dem. Helt klart. Og hvad synes du så er det dårligste ved sociale medier? Men ikke altid lige meget privatliv. Føler du dig afhængig af de sociale medier? Ja. Jeg hedder Niels Peter, og jeg er født i 1941. Bruger du sådan sociale medier som for eksempel Facebook? Ja. Bruger du sådan andre sociale medier end Facebook? Nej, det gør jeg sådan set ikke. Hvorfor bruger du sådan Facebook? Jamen, det er fordi, jeg ser, hvad der sker ude, og ser, hvad mine børn laver, og de skriver, og så kan jeg se, hvor de hver dag. Hvor meget tid bruger du sådan cirka på at være på Facebook? En halv time om dagen. Kender du til andre sociale medier end Facebook? Nej, det gør jeg ikke. Jeg går ikke så meget op i andre ting. Tror du, at sådan som Facebook, det påvirker de unge meget negativt eller positivt? Det ved jeg faktisk ikke. Det kan bruges negativt, men det kan også bruges meget positivt. Ja. Så jeg bruger mest positivt.